Fire Mercedes-biler med en gruppe tyskere er på vej fra Hamburg til København. De er alle medlemmer af Hells Angels internationale broderskab og skal undersøge, om der er grundlag for en afdeling i Danmark. I 1978 har fire af de stærkeste danske rockergrupper sluttet sig sammen for at blive Hells Angels. Danskerne har forberedt et stort party for de tyske engle. Det udvikler sig i løbet af aftenen til et slagsmål i klubhuset. Men næste morgen tager tyskerne afsted igen med hilsenen "See you motherfuckers", og to år senere er danskerne blevet optaget som Hells Angels. I midten af 80'erne har de tilkæmpet sig magten ved at udrydde rivaliserende rockergrupper. Det man sådan, altså man kan huske i dag, det er de der små tomme patronhylster, der kliger mod asfalten. Det er nogle mærkelige ting, man hører. Det er ligesom ægte gyser. Altså Henning døde jo ikke, fordi han var Henning Norberg Knudsen. Han døde, fordi han var præsident i Bundesien. Og blev han pillet fra, så røg der noget af korthuset. Det var det, der var meningen. Alle på dette Hells Angels gruppebillede har begået mord. Bullshit præsidentens morder er en af dem. Blandt de europæiske Hells Angels har danskerne en bemærkelsesværdig rekord. Ingen andre har begået så mange mord. Bag tremmerne i Vridsløse statsfængsel overlever Hells Angels-brødrene de lange fængselsdomme på 16 år eller mere gennem et ubrydeligt sammenhold. De angrer ikke deres forbrydelser, som de mener var nødvendige for at sikre deres klubsførerposition i Danmark. Carsten Braslev blev dømt som en af de sidste i det endelige opgør med rockergruppen Bullshit. Men selv inden for fængselsmurene har Hells Angels skaffet sig en særstilling trods alle kontrolforanstaltninger. På et tidspunkt fik de også opstillet en swimmingpool til brug for fangerne, og det blev for meget for fængselspersonalet, der mente Hells Angels overtog styringen af de indsatte. Siden maj måned sidste år har gruppen af Hells Angels været indsat på en særafdeling, et fængsel inde i fængslet. De har ikke styret fængslet som fængsel, altså som administration og personale og sagsbehandling, men de har haft en meget, meget kraftig styring af deres medindsat. De medindsatte bor i moderniserede, lyse afdelinger som denne med billard og andre fritidsfaciliteter. Hells Angels særafdeling B3 har i snart et år henligget som en ruin. En del af tiden har gruppen været isoleret, og vi talte derfor med den morddømte Jynke gennem en lukket celledør om beskyldningerne for at have lavet egne love og regler. Vi har ikke lavet nogen som helst regler. Vi har bare fulgt de almindelige regler, der er i et fængsel. Dels dem, der er udstukket af direktorater og hvad hedder det, regeringer osv. Og så dels de almindelige, hvad kan man kalde det, jungleregler, der hersker i et fængsel. De er ens for os, som de er ens for alle andre. Det kan vi ikke gøre om på. Jeg mener bestemt ikke, at de render rundt og tæver folk. Det behøver de slet ikke. Og det er de fuldstændig klar over. Det er jo også derfor, de uniformerer sig, som de gør. Det er derfor, de er, som de siger, som de gør. Det er, at de ved godt, at der er en voldsom respekt hos deres medindsatte for dem. En respekt, som er grænsen til angst. En respekt, som jo også findes andre steder i samfundet for dem, når de kommer. Og de behøver ikke gøre ret meget andet. En gang imellem er der selvfølgelig en eller anden, som skal sættes på plads, fordi han har misforstået nogle ting. Men det sker aldrig, stort set aldrig ved hjælp af, af dem selv. Det sker på anden måde, og det er umuligt at bevise, at der er en sammenhæng. Ledelsen mener at have bevis for, at nogle fanger er blevet truet af Hells Angels, mens andre har strækket i sympati. Fængslet flyder med nedkastet affald, og nerveren har længe været på højkant. Den morddømte Jynke arbejder professionelt med klager til ombudsmanden og politikere, men hidtil uden resultat. Jeg ved ikke, jeg mærker lidt, at politikerne ikke rigtig tør blande sig. Ikke? Det, vi sidder heroppe på grund af vores ryg. Vi sidder ikke på grund af nogen handlinger. Altså, det er vi ligesom overstået nu, den diskussion med fængsel og sådan noget. Altså, der er ikke noget, hvad hedder, dokumentation for noget som helst, som vi skulle have lavet. Udover at vi har været velfungerende, det kan de jo godt dokumentere. Ikke? Det kan de så lægge noget negativt i. Men
Så må vi se, om der er nogle retspolitikere, der tør sige noget. Lige umiddelbart tror jeg ikke, de tør blande sig, vel? På grund af den pressehets, der har kørt i halvanden år. Måneders tovtrækkeri om at få lov til at filme på afdeling B3 opløses i kaos og en by af skældsord. Alt sammen fordi Jynke begynder at tale til os op fra sin fængselscelle. Vi fulgte drabsmanden Jørn Jynke Nielsen på hans første og hidtil eneste udgang fra fængslet. Det er over 8 år siden, at jeg har færdes i det danske samfund. Det er omkring 8 år og 2 måneder siden. Og jeg har siddet nu 4 år og 6,5 måneder i fængsel. Det er ikke helt med min gode vilje, vel, men jeg kan godt se rimeligheden i, at jeg har fået 16 år for at slå ihjel. Det kan jeg godt se rimeligheden i, fordi der er nødt til at være en vis orden. Ellers så bliver det hele et stort kaos. Så jeg brokker mig ikke over, at jeg har fået 16 år. Altså, jeg har haft nogle diskussioner med mine, da jeg var yngre, med mine forældre, på et tidspunkt, hvor de har sagt, hvis du har den attitude, så ryger du i fængsel, når du bliver stor, ikke? Og så sagde jeg, så tager jeg også bare det. Det har jeg været ude for, da jeg var 16-17 år. Så det har ikke været sådan helt, helt uventet. Men det har jeg taget med. Jynkes første 7 timers orlov fra fængslet foregår en efterårsdag i forældrenes sommerhus. Miljøet er det bedre stillede borgerskabs, og en voldsom kontrast til Jynkes vilde og blodige ungdom. Mig og 2 andre brødre, vi er på ferie på Bornholm, og der en aften nede på et værtshus, der bliver vi provokeret. Og det ender så i et gevaldigt slagsmål, og der er 10-12 stykker imod os, 3-4 stykker. Og det, jeg må sige det som på det tidspunkt, hvor jeg er en 18-årig knægt, ikke? Og vi havde fået en ordentlig røvfuld, hvis jeg ikke havde brugt en kniv. Ikke? Og det gjorde jeg så, og det fik jeg 2,5 år for. Der er vitterligt nogen, der vil have ballade en gang imellem, ikke? Og så kan de også få det hos mig. Det skal jeg ikke lægge skjul på. Selvom jeg gør alt, hvad jeg kan for at undgå det. Jeg har ikke været op og slås siden 1986, ikke? Så nu ved jeg godt, at jeg har siddet i fængsel, ikke? Men altså muligheden foreligger der også der, hvis det var. Fængselstiden har drabsmanden Jynke brugt til at udvikle sig til forfatteren Jynke, med forløb i 4 bøger bag sig. Kombinationen morder forfatter i en person udløser kvalme i pressen. Hvorfor udgive bøger, der er en lang forbrydelse? Det er følelser, der bliver beskrevet hos en morder. Man kan sige, at det kan være ligegyldigt. Det her kan vi læse om i kriminalromaner, det kan vi se i tv-serier osv. osv. Det kan vi alligevel ikke, for det her det er virkelighed. Livsholdning, det er vores kammeratskab, vores broderskab, at køre på motorcykler, tage rundt i verden og besøge vores brødre og have nogle gode fester. Det væsentlige i deres livsholdning og indstilling er at begå kriminalitet. Hvad der egentlig holder dem sammen, hvad det er, der binder disse mennesker sammen, det har jeg ikke nogen mening om. Det mener ikke... politiet jo er kriminalitet som livsform. Det er det, der binder dem sammen. Ja. Men så skulle man jo tro, at politiet kunne føre et bevis for det. Med den uddannelse og den løn, man giver politiet i Danmark, der kan man jo ikke forvente, at det er de allerskarpeste hjerner, man tiltrækker. Man kan have nogle indimellem, der virkelig går op i det og er gode til det, men der er også mange politifolk, der ikke er særlig dygtige, og så kniver det selvfølgelig at få fat på de snedigste forbrydere. Og de her, de er jo ret drevne efterhånden. De har jo drevet deres virksomhed så mange år, at de er jo rimelig rutineret i at undgå politiet. Politiets behandling af dem er jo betydeligt mere barsk end overfor andre grupper her i samfundet. Politiet har jo sat enorme ressourcer ind på at få, ja, de håber på at kvæle dem, og altså de ressourcer har jeg i hvert fald igennem de mange år, jeg har været forsvar, ikke set anvendt overfor nogen som helst andre grupper eller personer. Hells Angels arrangerer Bike Show, en sommerfestival for motorcykelentusiaster, ifølge politiet et dygtigt iscenesat charmeshow, hvor myten om det frie liv på 2 hjul poleres. Åh, oh, hvor vildt måde. Dejligt.
Nu har Roskilde Kommune nedlagt forbud mod flere bike shows, blandt andet fordi et medlem af en lokal rockerklub blev tævet ihjel under en drukfest. Hells Angels har aldrig haft klager over uorden under deres festivals. Miss Wet T-shirt-konkurrencen er de danske Hells Angels gave til brødrene fra de udenlandske klubber. Nattens markedsgøjl ligger fjern fra historien om, hvordan Hells Angels startede i Danmark. Der foregår en meget stor udskiftning og udrensning, kan man sige, når der kommer en ny Hells Angels-afdeling. Altså, der kan godt være mange medlemmer, som bliver hangarounds, men der er færre medlemmer tilbage, når mærket opnås. Ikke? De folk, der ikke går ind for klubben, ikke? Altså, der er ingen grund til, at de er der. Og de melder sig så ud hen ad vejen, ikke? Eller nogen bliver smidt ud. Ikke? I 1979 falder rockeren Søren Langballe i unåde hos klubben i Titangade og bliver udstødt, da de andre i gruppen er på vej til at blive fuldgyldige medlemmer af Hells Angels internationale broderskab. Den type person, som ham Søren var, Søren Hullihår hedder han, jeg vil sige, han var så farlig, så jeg tror ikke bare, den mand tror jeg ikke bare, man kunne have givet en almindelig røvfuld, hvis den var. Altså, det foregik til en fest, hvor folk var fulde i forvejen, ikke? Og når folk er fulde, ikke, så kan ting udvikle sig. Og så var der nogen, der ville give ham en røvfuld, og den tog så overhånd. Farvel og tak, lille svin, mand. Og det er så endt som, at han blev slået ihjel. Han er blevet tævet ihjel. Fra klubhuset i Titangade bliver den lemlæstede Søren Langballe slæbt ind i en baggård på Vesterbro. Han bliver efterladt, og der ringes til alarmcentralen, men nogen tager fejl af adressen, og om morgenen bliver han fundet død. Altså, jeg var ikke stolt ved den situation. Men det er sket og sket, og selvom det ikke har været godt, så er det alligevel på en eller anden måde, at det været med til, hvor vi er i dag, ikke? Nytårsaften 1980 bliver rockerne fra det kommunalt støttede ungdomsklubhus i Titangade i København forfremmet til bikere og optaget i det internationale Hells Angels broderskab. En tid ser offentligheden kun billedet af mænd og deres maskiner. Easy Rider-myten lever stadig, mens englene går efter magten. Vi er den største og den mest velorganiserede motorcykelklub, der er i verden. Og som sådan, så er vi respekteret som det, vi er af andre bikere. Altså, jeg har selv respekteret Hells Angels, før jeg selv blev Hells Angels, og det er det, de fleste bikere stræber efter, hvis de vil nå toppen inden for motorcykelverdenen. Men toppen af motorcykelverdenen havner snart i fængsel, i det, der i 80'erne skal blive en stadig blodigere kamp om magten. På restaurant Søpromenaden myrder Hells Angels 2 fra Bullshit, der udnævnes til hovedfjenden. Lederskikkelsen i Bullshit er Henning Norbert Knudsen, også kaldet Makrel. Som 19-årig bliver han gift med den 18-årige Pia, der fylder ham i tykt og tyndt. Jeg var også lidt bit af motorcykler og læderjakker og rå mentalitet og var rastløs, og der skulle ske noget. Der skete ikke nok, og det gik ikke hurtigt nok. Og på det tidspunkt, der var jeg jo Hennings, hvis man kan sige det sådan. Ikke? Altså, jeg så meget op til ham. Ikke? Var fascineret af ham. Han var en personlighed. Ikke? Han var humoristisk og bare ikke så velovervejet. Som præsident for Bullshit bliver Makrel en magtfaktor på Amager. Og især på Christiania, hvor der er et lukrativt hashmarked. Livet kører i højeste gear, med masser af sprutter og gang i den, men nu er Makrellen allerede en dødsmærket mand. Altså, det er jo forfærdeligt. Vi levede jo så mange år i den frygt der, ikke? Altså, bare derhjemme, ikke? Altså, hvis ikke det var dem, så var det politiet, og det var jo ens hjem, du havde jo aldrig noget. Der var jo ransagninger konstant, og han kom hjem, så var han skudt i halsen og i hovedet og i den ene røvballe, og jeg ved ikke hvad, ikke? Altså, så ringer han, så nu har de fået ramt på mig igen, ikke? Eller han skulle op i grillen, ikke? Og på vej tilbage, så er der en bil, der stopper op, og
Han når at hoppe over et hegn, da de begynder at skyde efter ham. Sådan var det hele tiden. Bullshit provokerer ved flere lejligheder Hells Angels og skyder ind i deres klubhus. Carlo står op på altanen ved vores klubhus, hvor de kommer kørende forbi om natten, og Carlo skyder i øret igen. Og der er vi ikke helt sikre, han mener det med kranen, Carlo. Men så får vi nogle efterretninger en uge efter af en pige, som kender nogen derude. Og hun fortæller, at det var med kranen, der var forbi at skyde. Han havde ligesom forberedt mig på, at han ville ikke blive gammel, vel? Altså, det kunne ske når som helst, ikke? Det er ubehageligt at være bange altid. Det er også ubehageligt, fordi jeg var jo ikke altid sammen med ham. Jeg var jo tit alene i det hus, ikke? Så hvis de kom, hvis ikke de var klar over, at han ikke var der, ikke? Altså, det var en angst at gå i, ikke? Og jeg beslutter mig sådan set til, at det skal være mig, fordi jeg er ung og har tiden for mig. Altså, der er ligesom lys for enden af tunnelen, hvis man ryger i spillet, ikke? Og jeg havde ingen kone, og jeg havde ingen børn på det tidspunkt. Jeg havde en pige, ikke? Sådan et løst forhold. Det var alt. Hvorimod nogle af de andre medlemmer havde kone og børn. Og så synes jeg, så ville jeg være ham der. For det første bliver det varmt og helvede til at sidde inde i det lad. Og der passerer sådan lidt forskellige folk, mens jeg sidder der. Blandt andet politiet passerer, mens jeg sidder derinde. Ikke? Men de er mere travlt med at kigge ind i Makrantens hus, end de har med at kigge over den varevogn, hvor jeg sidder i. Og så er hans kone er først ude på et tidspunkt og hente morgenbrød eller et eller andet. Og så går der en halv time efter, en halv time, tre kvarter efter, hun er kommet ind, så kommer de ud igen. Og det første, jeg ser, det er deres hund, der kommer springende ud af haven. Vi havde ret travlt. Og så kommer vi ud, og så på vej ud af indkørs, siger han til mig, at han havde glemt sin pistol. Og så siger jeg til ham, at han havde ikke tid. Vi havde ikke tid til at gå tilbage efter den. Han kunne have gået tilbage efter den, men han gjorde det. Og de sætter sig så ind i vognen, og det er så på tide, at nu jeg skal handle, og jeg hiver så masken ned foran ansigtet, og tager maskinpistolen op, og så sætter jeg skydedøren på klem, og venter på at høre, at bilen starter. Jeg var ikke selv klar over, at jeg hørte den lyd før, flere måneder efter. Jeg hører den ved et tilfælde i en dør, der går op med brag, hvor det er ret ubehageligt, fordi det er nogle chok, der sidder i en. Det er Makrantens kone, der opdager mig først, og da hun ser mig, så er hun godt klar over, hvad det betyder. Så begynder hun at skrige. Og så opdager han mig også, og så begynder han også at skrige lidt. Og jeg skriger så og løber ud. Hun begynder at hoppe ud af sin dør, som stadigvæk er åben, og begynder at løbe hen ad siden. Og der sætter jeg mig ned for at dele dem. Jeg vil have dem skilt ad, fordi jeg er overhovedet ikke ude på at ramme hende. Tværtimod, det vil være ret pinligt for mig. Jeg sender en salve på 5-6 skud hen mod midten af vognen, og jeg mener, jeg rammer ham. Han ryger i hvert fald ned. Jeg tror, jeg har ramt i ryggen, men der er jeg ikke. Jeg lægger mig på knæ bag bilen, så jeg ikke kan ses fra bagruden, hvor jeg så hører, at han skyder ham. Og så løber jeg rundt omkring døren, og der hænger han halvvejs ud af døren, og der tømmer jeg maskinpistolen i ham. Og han er død. Og det er meget brutalt, men sådan slår man folk ihjel. Det man sådan, altså, man kan huske i dag, det er de der små tomme patronhylster, der kliger mod asfalten. Det er nogle mærkelige ting, man hører. Det er ligesom en ægte gyser. Politiet, det var dem, der kom først. Prøv at give dem første hjælp. Og så kom ambulancen. Og så bare de ham ind i den. Og så kørte de væk med ham. Jeg var klar over, at han var død, men altså selvfølgelig, man skulle også ligesom høre det fra en læge, ikke? Og fordi det kunne være, at han var heldig, ikke? Henning døde jo ikke, fordi han var Henning over på knudsen.
Han døde, fordi han var præsident i Bunsen. Vi levede jo livet, og det var en del af det, og det skulle han have med på vejen. Det var en krig, ikke? Altså, hvor bullshit lige så godt kunne have vundet, hvis de havde været lidt mere modige. Der gik et par år, hvor jeg drak meget, røg meget, og så ved jeg ikke, så lige pludselig så fandt jeg mig selv og fandt ud af, at det egentlig slet ikke var mig. Og det egentlig heller ikke var, de fleste af dem i hvert fald, ikke var nogen af mine venner. Og ganske givet har sikkert heller ikke været min mand. Har du nogen hævnfølelse over for Jynk i dag? Nej, bare ikke. Overhovedet havde han ikke slået min mand ihjel. Så han sikkert slået ham ihjel eller en anden. Men jeg har da haft det. Altså, det har jeg. Men det ligger mig lidt fjernt at have. Bullshit-præsidenten Makrel kommer ikke til at ligge alene ret længe på Tårnby Kirkegård. I de følgende to år afslutter Hells Angels opgøret med ærkerivalerne og omdanner Bullshit til en fælles grav. Mens hele landet leder efter den morsigtede, gemmer Jynke sig i et sommerhus i Nordsjælland. Han vælger at overhøre politiets appel om at melde sig og flygter i stedet til Canada, hvor han bliver holdt skjult. Der går to år, inden Jynke melder sig til det canadiske politi og vender frivilligt hjem til Østerlandsret og dommen på 16 års fængsel. Retssagen er et tilløbsstykke, både for HA'erne og deres mange nyvundne støtter i andre klubber. Jynke modtager dommen med en særlig hilsen til vennerne. God fest, sagde Jynke til dig. Da jeg gik ud af retssagen. Kan man godt feste ovenpå sådan noget? Man kan altid feste. Hvis man kan benytte hver lejlighed til fest, så skal man gøre det. Kræfterne for de der tohjulede væsener, lige siden jeg kunne køre på cykel første gang. Vi skide på vores familier. Vi havde sådan set kun vores motorcykler, så afsted og sove. Det var alt, hvad det drejede sig om, ikke? Så på den måde, så er det ikke så unaturligt, at man så også tager del i det, og så får et rygmærk på ryggen. Birk og hans kammerater fra sovebyerne i Brøndby Vester og Albertslund danner motorcykelklubben Black Sheep. De sorte får, som senere efter udstået prøvetid, bliver grundstammen i Hells Angels anden afdeling, South ved Roskilde, i pressen kaldet Fort Snollelev. Det blev så til Black Sheep, de sorte får, ikke? Og det var sgu meget sjovt, for det var meget rammende, det navn der, fordi næsten hver en, der var der på det tidspunkt, var selvfølgelig del af en familie, ikke? Og har bare det sorte får i familien, ikke? Samtidig med, at vi grundlægger klubben, så laver man også et regelsæt til den klub, ikke? Om at man skal være fyldt 21 år, ikke? Og man må ikke slå præsidenten oven i hovedet med en ølflaske. Altså, sådan nogle bestemte ting, ikke? Også. Og hvis du bare opfylder de der 10 punkter, der nu var dengang, eller var det nu var, så kunne du sgu tillade dig at gøre hvad som helst. Det var jo utroligt dejligt. Det var en frihed, som man følte, der var ikke nogen andre, der havde. Den frihed, som Birk havde, har nu i snart 10 år været underlagt det danske fængselsvæsens kontrol. Dommen for mord lød på 16 år. Hvad er det, der sker der i november 1983? Der kører jeg ud og slår en pusher ihjel. I fængslet har Birk ført om hyggelig skrabbog
over både sin egen morsag og de andre Hells Angels mange bedrifter. Hashpusheren Kenneth Melby kommer i konflikt med Black Sheep-gruppen, da han flytter ind i deres område. Fem mænd trænger en tidlig morgen ind til ham og hans sovende veninde Jeanette i villaen i Greve. Det hele det starter med, at vi kommer ind i det soveværelse, hvor begge parter ligger inde i. Og veninden der, hun bliver jo fuldstændig ud af den, det er klart. Ikke? Og hun er på vej ud af sengen og begynder at tage sit tøj på. Ikke? Så siger jeg så til hende, at Jeanette, du kan godt tage dit tøj af igen og lægge dig i sengen igen. Vi skal snakke med Kenneth om de her ting her nu. Ikke? Birk fratager den overrumplede Melby en pistol og tvinger ham ud på badeværelset. Det efterfølgende beskrives i aviserne som en regulær henrettelse. Grunden til, at man gør det, det er fordi, at det dræbende skud det er affyret for under 10 cm afstand, siger de. Skud gennem munden? Ja, og det er simpelthen et uheld, at den rammer ham i munden. Den kan lige så godt have ramt i næsen, eller øjet, eller panden, eller halsen, eller fanden nu var, ikke? Mens hashsælgeren Kenneth bliver skudt i badekarret, ligger veninden Jeanette i sengen i soveværelset. Men du skyder også deres hund og smider den op i sengen til hende. Hunden bliver skudt, og den bliver også kastet rundt. At det er ikke med vilje, at den hund den lander op i sengen. Det er ikke med vilje. Den ligger i vejen, og Ole tager fat i den ene ende, og jeg tager fat i den anden ende, og så smider vi den, og så lander den op i sengen. Og det er vi jo sådan set skidehammerne ligeglade med den hund der, om den bløder, om den ligger i sengen, eller hvor fanden den nu er henne, ikke? Mordet er godt stof i aviserne, men når Birk ser tilbage, så mener han, pressen har svælget unødigt i den blodige historie. Hvorfor skal de ud og lave et interview med Jeanette, som har det af helvede til? Bruger en hel side på at rode op i, at hendes venner blev skudt, ikke? Og hun kan ikke komme være i Danmark, fordi så kommer vi nok efter hende, fordi hun er betydelig vidne og skidt og lort, ikke? Altså, hvis man ville hende noget ondt, så var hun sgu da blevet skudt den dag sammen med ham. Ikke? På gruppebilledet af Hells Angels-fangerne med lange domme for mor, bærer alle det samme mærke, Filthy Few. I 1984 bliver Ludvig dømt for mor på et medlem af Bullshit-gruppen. I dag bærer han også æresbetegnelsen Filthy Few, en af de beskidte, de få rå. Jeg er 30 år, og så fik jeg dom på min 25-års fødselsdag, sjovt nok. Der fik jeg de 16 år, og så senere har jeg så fået 2 år oveni til at have 18 år, til jeg kommer ud i 1997. Ludvig har aldrig tilstået mordet på bullshitteren Høvding, der blev dræbt en tidlig morgen på Christiania på værtshuset Nemo. Ja, en ting, der ligger fast, det var, at det var Høvding blev skudt. Ja, jeg mener, at hvis der var nogen nede for os, som der havde skudt eller dræbt Høvding, så havde de en meget god grund til det. For det kunne lige så godt have været nogen fra Black Sheep, der var blevet dræbt meget før. Og så er jeg glad for, at det var dem, der stillede skoene, og ikke os. Med drabet på den vildt udseende Høvding, er Bullshit ved at være tvunget endeligt i knæ. Politiet og pressen ser kun opgøret som en elementær kamp om narkomarkedet. Deres første opgave er først og fremmest at udrydde konkurrerende grupper. Og det er vel det, der er sket nu, at nu eksisterer der ikke nogen konkurrerende grupper af væsentlig omfang og væsentlig styrke. Og så har man jo kraft og styrke til at foretage sig andre ting. Opnår en utrolig respekt, jo. Det er jo klart, at dem, der er parat til at tage våben i hånden, og så gå ud og slå ihjel med dem, det frygter man jo. Og selvfølgelig har det en afsmittende virkning, men på den anden side, det er vores livsstil. Vi vil skulle slå ihjel for den. Hells Angels vokser stadig. Men de nye norske brødre virker nærmest uskyldige, sammenlignet med danskernes alenlange strafferegistre.
I Danmark er vi nok lidt mere belastet, end vi er andre steder omkring i Europa, men det er ikke nogen fordel at gøre noget kriminelt for at blive medlem af Hells Angels. Tværtimod, hvad vi er, må en person vil jeg hellere have folk, der rent straffetest. Så længe at, jeg tror det er 7 af dem, der sidder fængslet for drab, der er 3 for dobbeltdrab, 5 for drabsforsøg, 2 for vold med døden til følge, 50 for andre voldsforbrydelser, altså 50 tilfælde af voldsforbrydelser findes der derudover, plus en masse sager med narkohandel osv., så må man jo sige, at medlemmerne af denne forening selv har givet anledning til den omtale. Ja, og så kører vi! De gamle Hells Angels fra Titangade, som grundlagde organisationen i Danmark, har stadig snor i klubben, men der står mange nye parat, som gerne vil ind i det tillukkede broderskab. Det er man svært at sige, at dommeren har dømt det over. Jeg vil nødlig ved hans bukser. Det er det, vi har gået og drømt om længe, at det vil vi gerne være. Da muligheden bød sig for os, og vi søgte, og der blev sagt ja, så tog vi chancen. Men I er stadigvæk kun prospects, det vil sige, I er ikke Hells Angels. Nej, vi er ikke Hells Angels. Hvad er forskellen? Forskellen er, at vi aspirerer til Hells Angels, og på et tidspunkt bliver vi også Hells Angels. Ja, det er for det! Nytårsaften 1992 blev Jimmy og hans brødre fra Aarhus optaget som den tredje afdeling af Hells Angels i Danmark. Altså den sidste halvanden to års kampagne, der har kørt, ikke, den har faktisk styrket os mere end noget andet. Ikke? Tryk avler modtryk. Vi er Hells Angels, og vi er kommet for at blive. Og den måde, vi reagerer på, det er selvfølgelig, jamen, hvis de smider to års i fængsel, ikke, jamen, så er vi sgu nødt til at have nogle flere folk på gaden. Det er logik. For politiet har de senere års indsats især koncentreret sig om at bevise, at Hells Angels står bag både hashhandel og især import og distribution af amfetamin i stort omfang. I mange retssager bliver Hells Angels ofte nævnt, men sjældnere anklaget og dømt. Politiet har svært ved at bevise sammenhængen i rockerkriminaliteten. Der har altså været en lang række større narkotikasager, hvor rockerne har spillet en større eller mindre rolle omkring både organisering, afsætning og indsmugling. Og at det ikke er slut med det, der vil komme flere sager i fremtiden også. Siden 1989 har ledende medlemmer af Hells Angels været navngivet i interne politirapporter som narkobagmænd. Men de pågældende er 4 år senere endnu ikke fængslet, end sige dømt. Efterforskningen er til gengæld ressourcekrævende. Der er eksempler på op til 27 måneders afspacering blandt politifolkene i specialgrupperne. Af politiet blev det betragtet som lidt af et gennembrud, da præsidenten Christian Middelbo blev idømt 10 måneders fængsel for at aflevere 167 gram amfetamin på en massageklinik. Politiet de opklarede det uheldige snavs, jeg rådede mod i, netop ved et anonymt tip. Altså, det var ikke nogen af deres efterforskning eller noget, der førte til det her. Jo. Vel? Altså, det var en helt tilfældighed. Det var en appelsin i deres turban, kan man sige. Ikke? Og straks benytter de til stort gennembrud i efterforskningen mod Hells Angels. Præsidenten knaldede for 167 gram. Jeg mener, hvor er det henne? Altså, og så i øvrigt, så er det 3 år siden nu. Ikke? Og det bliver med at køre på, og det ligesom var et gennembrud. Hells Angels ser sig selv som en subkultur af fredløse, der kan jages året rundt. Politiet ser os som en fjende, nummer 1. Der er forskellige baggrunde, men først og fremmest drejer det sig om fagforeningspolitik og retspolitik. I Danmark har man ikke noget organiseret kriminalitet, man har heller ikke noget terrorisme. Det er derfor meget svært for politiet at få store bevillinger og opnå de ting, de gerne vil opnå. Nu snakker jeg sådan set om dele af politiet. Og derfor har man set sig om noget, man kan bruge. Besætterne er lidt af en skygge af sig selv for tiden, og Christiania er jo ved at blive lovliggjort. Ikke? Så har man én ting tilbage, det er Hells Angels. At politiet er deres fjende nummer 1. Jeg vil godt tro, at de påstår det. Men om det er virkeligt, hvis det er det, du spørger om, så er det naturligvis ikke det. De bliver ikke efterforsket, spor anderledes eller behandlet på nogen som helst anden måde end andre kriminelle. Til gengæld behandler Hells Angels deres fængslede brødre med en omsorg, som de færreste andre kriminelle kan nyde godt af. En særlig forsvarsfond, Defensfonden, samler penge ind ved salg af t-shirts fra eget værksted. Trøjerne bærer slogans som Befri Hells Angels. Defensfonden er en fast bestanddel af Hells Angels over hele verden. Og så overskuddet for det går så til. Det er dem, der sidder og spiller, og dem, der er skoler, der er børn. Der er sager, forskellige sager, de har, hvis de har advokatudgifter og diverse ting. Når Hells Angels afholder bike show, går en del af de penge, publikum betaler, også ind i Defensfonden til de fængslede brødre. Til Hells Angels lovlige aktiviteter hører også udgivelse af et motorcykelblad, der fremstilles af præsidenten Middelbo. Den politik, man kører i Danmark nu, den er jo kommet af, at der er politifolk, der har været på seminarer i USA i midten af 80'erne. Blandt andet startende med Manfred Zeitner.
Og da de kom hjem, ikke, så det første, de snakker om, det var, at man skulle bruge pressen, og det galt om at ødelægge vores lovlige forretninger. Ligesom med alle andre kriminelle har vi samarbejdet med tolvæsenet og skattevæsenet, hvor vi naturligvis informerer hinanden. Det er man jo nødt til at have. For ellers kunne man jo bare flytte gevinst fra et system til et andet system hele tiden. Så naturligvis er man nødt til at arbejde tæt sammen. Det er muligt, at systemet, altså samfundssystemet, opfatter os som en trussel, men den almindelige borger har jo overhovedet intet at frygte for Hells Angels. Og det ved den almindelige borger udmærket også godt, for hvis den almindelige borger sætter sig ned og tænker sig om, så er det jo altså meget, meget få, der nogensinde er kommet i karambolage med os. Frygten har de sådan set for aviserne. Men det er jo underligt, at når man så ser på de erhverv, som nogle af dine brødre har slået sig på, hvorfor de lige kaster sig over sådan noget som en kassovirksomhed, og, som er ligesom befængt med gorillaforestillinger. Ja. Nå, nu er det jo altså også kun en enkelt bror, som har det inkassofirma, hvis du tænker på gøjler. Gøjler for eksempel, han kører et godt foretagende, det går udmærket. I kan jo så ikke så lige så, det er jo ikke bare noget med, at man tager papiret i hånden, og så går ud og banker døren ned, jo. Altså, det, sådan er det jo slet ikke, vel. Altså, der er jo 80% af en kasse i almindelighed, det foregår via brevkorrespondance, ikke? Så, men det er da klart, de sidste 20%, at det er jo klart, det er jo der, hvor man må ud og arbejde og eventuelt tage ud og forklare folk, jamen, hør her engang, altså, I har fået en vare, den må I selvfølgelig også betale for, ikke? Politiet har forgæves forsøgt at få fradømt Dennis Sandermann, kaldet Gøjler, retten til at drive en kassovirksomhed. En inkassosag mod en mand, der i sin 81-årige mors navn har købt et tæppe uden at betale, ender i avisen. Du løber på telefonen, og du løber på din sager. Værsgo. Tak, min ven. Det kan være noget, så er jeg på telefonen, ikke? Gøjlers folk, de optræder i jakkesæt, dem han har ansat. De har intet med vores kredse at gøre. Det er helt civile folk, der arbejder på Gøjler. Han kører ikke selv ud Gøjler til nogen som helst. Og den episode, der har været omkring det med Gøjler, den stammer fra en dårlig betaler, som har været ualmindelig, ubehøvlet over for de inkassofolk, der dukker op, og nærmest smider dem på porten, hvilket han så også skal gøre. Derefter ringer han ned til Gøjler, mens han optager samtalen. Så laver Gøjler en fejl. Han siger, er du klar over, du snakker med Gøjler for Hells Angels? Sådan er den historie. Og så står den på forsiden af Ekstrabladet næste dag. Historien ender som en note bagest i avisen, den dag Københavns byret frifinder Golden Casso på grund af manglende bevis. Hvis en sag viser sig ikke at kunne holde i retten, det kan jo også være, at den har været tilrettelagt lidt ubehændigt fra anklagemyndighedens side. Men hvis en sag ender på den måde, så kan vi jo ikke gøre en stor historie ud af, at den fiser ud i ingenting. Gøjler triumferer uden for byretten efter domsafsigelsen. Det er Gøjler. Tak skal du have, du. Ja, for helvede. Så lidt retfærdighed er der altså til, selvom vi HR. Ja, ikke? Så det er en enig domsmandsret, så der er ikke så meget. Det er en klokkeren frifindelse, ikke? Det var rent faktisk en advokat, jeg kendte, som fortalte mig lidt om, hvordan krisen krassede i øjeblikket. Og at han mente rent faktisk, at der var brug for alternativ inkassofirmaer, hvor man ikke, altså det han mener med alternativ, det er selvfølgelig ikke nogen gorillavirksomhed eller noget som helst, men det er altså frem for, hvor advokaterne sidder bag skrivebordet og sender et brev til debitor, hvor vi andre, kan man så sige, hvor, i det alternativ, hvor vi render rundt, eller render i marken og arbejder og prøver på at opsøge folk og finde folk og prøve at gøre dem forståelige over, at de skylder de penge der, ikke? Fordi man skal huske på, fordi man får en dom for, at debitor skylder pengene, er det jo ikke ens betydet med, at man får dem. Fordi det bliver privat søgsmål. Det vil så sige, at man skal ud en gang imellem og banke på døren og sige, goddag, goddag. Vi har en dom på, at de skylder mig penge og vil de gerne betale, ikke? Og derfor tror jeg, at der er mange mennesker, der går over til det, der hedder alternativ inkasso, ikke? Ligesom de alternative læger tager sig godt betalt, uden nogen garanti for helbredelse, er Gøjlers inkassovirksomhed også uden garanti for kreditorerne, men prisen ligger fast. Vi tager 12,5% i startgebyr, af det fordringen lyder på, og når så pengene går hjem, som vi selvfølgelig regner med, så får vi 17,5% mere, så vi i alt får 30%.
Hvad er det største beløb, du har været ude for at skulle krasse hjem? Det er 21 millioner. Det er fra et firma i Yemen. Har du fået nogen af dem hjem? Ja. Men det drejede sig kort og godt om nogen, der har fået nogle leveringer af fjernsyn og video og hvad ved jeg fra Japan, ikke? Og hvor de så glemte afregning og havde solgt, ikke? Det er klart, der vil altid være nogle debitor, der sidder her efter udsendelsen, som skylder enten x antal kroner et eller andet sted, som vil sige, iha, nej, det der, det er sgu da svineri af undskyld, hvis jeg skulle, men sådan er det rent faktisk, ikke? At det er noget svineri, at sådan nogle mennesker, de bare kan komme, ikke? Men man skal også lige tænke på, det er lige så meget svineri, at hvis folk, de får en vare, en eller anden art, at de så ikke betaler for den, ikke? I deres befæstede huse har Hells Angels vendt sig til at leve under intens overvågning af politiet dag og nat. Gæsternes opmærksomhed henledes på, at aflytning er en del af hverdagen. Siden efteråret 1991 har politiet praktiseret en såkaldt stressstrategi over for Hells Angels. Intens overvågning, kontrol og aflytning skal virke forebyggende på ny kriminalitet. Hvis du har mange kriminelle samlet på et sted, så vil det komme til at virke som om, de hele tiden bliver jagttaget. Og det kan da godt virke stressende, det vil jeg da ikke bestride. Men jeg tror også på, at hvis man har den type kriminalitet, som er baseret på, at man går andre mennesker bange, så er det godt med noget lys på hele tiden. Det har i hvert fald ikke noget med seriøst efterforskning at gøre. At man holder uden for vores klub i 8 timer, fotograferer alt, hvad der går ud og ind, tjekker alle mennesker, lige meget følger efter os på gaden, lige meget hvor vi går. Jeg har prøvet at blive forfulgt en hel dag, som endte med, at man kørte ind over fortov og cykelsti og stoppede mig og gav mig en bøde for at gå uden snor af min hund. Altså det er det plan, vi kører. Jeg sådan har det kørt måske de sidste halve år. Hells Angels påstande om, at politiet følger dem overalt, døgnet rundt, var udokumenteret. Hvis man da lige ser bort fra disse billeder, er let genkendelige civilbetjente på inspektion under Hells Angels Bike Show i Roskilde. Vi besluttede derfor at udlevere et videokamera til Hells Angels for at skaffe den nødvendige dokumentation. Disse billeder er optaget uden for Hells Angels klubhus i Aarhus, hvor politiet er i gang med at tjekke 300 deltagere i en privat fest. Optagelserne bliver afbrudt af politiet, der ønsker at undersøge kameraet. Men til orientering for alle dem, der låner videoudstyr ud til den, så bliver de også konfiskeret af sådan nogle apparater. Da kameraet bliver returneret, er der sket en afgørende ændring med optagelserne på kassetten. Kun de første billeder af politiaktionen er bevaret. Politiet har slettet resten af båndet. Tidskoden nederst i billedet er formentlig aktiveret ved en fejl, men afslører sammen med forskellige lyde, at politiet har låst kameraet ind i et mørkt rum, hvor det er sat til at optage og derved slette båndet. Vi har således stadigvæk ikke nogen dokumentation for, hvad politiet foretager sig med Hells Angels. Politiet har selv slettet bevismaterialet. Politiet har i de senere år opbygget et særdeles omfattende register, der i dag indeholder ikke færre end 7.336 personer med formodet kriminel forbindelse til rockerkredse. Rockerregistret opregner 98 rockergrupper over hele landet. I løbet af bare 2 år er det samlede antal registrerede personer steget med næsten 3.000. Indberetningerne hviler alene på politiets skøn. Vi har selvfølgelig også nogle forskrifter, som er udformet af Justitsministeriet og godkendt af Registertilsynet, og de forskrifter, de foreskriver også, at der skal jo være en begrundet mistanke for, at vi kan registrere personerne i relation til rocker, kriminaliteten og miljøet. Normalt kan vi jo ikke lide registre her i landet, man regner og skriver en hel masse op om hinanden. Jeg tror ikke, der er andre muligheder i det her tilfælde, hvis man vil komme efter det, og have en ordentlig mulighed for at efterforske det, end at registrere løbende, hvad de foretager sig. Ekstrabladet har modtaget erstatningskrav fra Hells Angels på 2 millioner kroner. Medierne har med oplysninger fra politiets kriminalstatistik konkluderet, at Hells Angels er et internationalt styret forbrydersyndikat, en kriminel organisation. De har stævnet os med krav om, at jeg skal i fængsel, og de vil have
erstatning for æresfornærmelse på 50.000 kroner. Og de vil have beslaglagt 2 millioner kroner, som de mener Ekstrabladet har tjent på at skrive om dem i form af mere salg. Hells Angels medlemmer er omtalt i forbindelse med næsten alle tænkelige overtrædelser af straffeloven. Men i retten mangler ofte de endelige beviser, når Hells Angels får tildelt rollen som bagmænd. Den 17. januar 1992 nedbrænder denne villa i Ishøj totalt. Ilden er påsat af ejeren, der vil bruge forsikringssummen til at indløse en narkogæld for nogle kilo amfetamin, der er forsvundet. Hvad han ikke ved, er, at politiet takket være et tilfældigt tip fra en 13-årig vindueskigger, har beslaglagt amfetaminen og holdt huset under observation. Under retssagen afsløres det, at amfetaminen kommer fra Amsterdam. Hells Angels bliver igen nævnt som bagmand, men ingen bliver anholdt, tiltalt eller dømt. De mange retssager mod Hells Angels har på det seneste givet et magert resultat. Der er mange huller i bevisførelsen, og flere medlemmer af Hells Angels har fået tilkendt store erstatninger fra statskassen på mellem 100 og 200.000 kroner for uberettiget fængsling. Påstandene om organiseret kriminalitet har været fremført siden de første rockerrapporter kom i efteråret 1991 fra daværende justitsminister Hans Engel. Men i dag væger politiet sig ved at bruge udtrykket organiseret kriminalitet. Vi bruger ikke det begreb herhjemme, men jeg synes, at hvis vi skal tale om nogen, som lever op til de krav, så har vi i hvert fald rockergrupperne her som et godt bud. Hvis der er organiseret kriminalitet, så forstår jeg ikke politiet nu, når de har efterforsket snart en hel dekade, at de ikke kommer ned og anholder os alle sammen, sigter os, putter os for os en dommer og lader ham tage konsekvensen af det og komme med konklusionen. Men man må da sige, at det er trods disse store ressourcer, er det altså ikke indtil nu lykkedes politiet at bevise, at der foreligger organiseret kriminalitet. De har jo ikke engang forsøgt at bevise det. Det er organiseret kriminalitet forstået på den måde, at de støtter og hjælper hinanden. Men det er ikke organiseret kriminalitet på den måde, at alle midler, som hver enkelt HR indtjener, går i en fælles kasse. Nu har man i så lang tid, for det første ude i hele verden, også i Danmark, påstået, at Hells Angels er en dybt kriminel organisation, der ikke bestiller andet at tjene millioner på narko. Men også laver man en masse efterforskning, og man må finde ud af, at vi har ikke alle de penge. Politiet leder stadig efter millionerne. Hells Angels har for længst fejret 10 års jubilæum i Danmark. Et lukket broderskab, hvis handlinger ikke lader sig forklare alene med politirapporter. En subkultur med et alt fortærende sammenhold. For uger efter vi optog disse billeder af Bimmer fra Hells Angels, blev han dræbt ved et trafikuheld. Ligtoget til Brøndby Vester Kirke og den efterfølgende begravelse var en statsmand værdig. Fra hele Europa kom brødre flyvende for at deltage i begravelsen. Mængden af kranse var overvældende for en mand fra Brøndby Vester med det borgerlige navn Jim Duren Jensen. Positionen i Hells Angels gjorde en forskel. En bror fra et kanadisk symfoniorkester spillede på trompet temaet fra mafiafilmen Godfather. Som i mafiafilmen ligger politiet også på lur mellem gravstenene og noterer, hvem der deltager i begravelsen, når en helvedes engel tager den sidste rejse.